Det er mig og Jesper, vi skal spille en leg, vi kalder Dead Fox on Wheels. Eller bare avningboller. Det handler om, at vi skal... Den henter du selv. Hvad hedder det? Jesper, han har jo 5 skud med den her håndbold for at ramme brune hviler. Og så går vi i gang. Og en med den her svin. Så let's go. Og hvor mange havde jeg med den her? Hvad? Hvor mange havde jeg med den lille? 5. Det er 5 med den lille. Nej. Jeg gjorde ikke noget. Ikke overhøjt. Ikke noget med at løfte den bag eller sådan noget, så rammer den. Ja, hvad er det for noget, du gør sådan der? Du skal bare strække din ben, ikke noget med at løfte. Ej nu. Jeg hygger mig med det her. Vi kan gå længere bedre. Men der er du ikke. Så kan man lære det. 2 skud tilbage, og min naboer kigger forvirrende på mig. Hvor? Og så 2 skud tilbage, og det du sagde? Det er ikke overhånd. 2 skud tilbage, var det du sagde? Ikke overhånd. Ja, det skulle da underhånd. Du er blind. Okay. Jeg får ikke overhovedet. Det er jo din sidste. Okay. Den er væltet. Ja, jeg vil bare lige gerne have, at I skulle se det der smukke natur. Men her kommer Gris igen. Ja, helvede. Stiller nu op med. Kom nu. Vi skal ikke kigge den der, jo. Så er jeg meget ked af. For jeg offrede mig. Kom nu. Ikke noget med at løfte benet. Ikke tøs. Godt så. Ikke så hårdt den her gang. Det er perle. Nå ja. Så har jeg jo lige den her, jeg kan hygge mig med. Jeg har så ondt i brystet. Nu vil være det min tur, mand. Hvad? Lige være det min tur. Skil. Kom nu, Chris. Husk nu, du skal stå længere væk. Ja, kom. Skal så hårdere. Meter frem. God damn it. All over it, mate. Den tæller. Det var bare overhåndskast, det der, eller hvad? Det var det. Ja, jeg gør sådan her lige lidt stille. Chris spiller tøs for at være den tøse. Lækker. Nu skal Chris trille den her håndbold ind i mig. Og han starter. Det gør jeg. Ramte jeg ikke? Nej. Jo. Det går. Jeg hører. Kommer. Det er andet lov. Nu kommer bowling her. For fedt. Det ringer. Vi skal bare lige videre indtil videre, så jeg ikke blevet ramt nogen steder. Nej. Chris, han har et skud tilbage. Med den her. Jeg har ikke kun brugt 4 med den. Jo. Det er også derfor, jeg sagde. Nu har jeg et skud tilbage. Det er første gang, jeg ikke har ramt dig perle endnu. Den kommer nok. Nej! Det er hånden på, mand! Der er om. Har du ikke også gjort det, måske? Jo, men du fik det om mig. Den ramte ikke. Nej! Tak for i aften. Det var alt, hvad vi havde. Og jeg skal stadig ikke få børn.